Jeg synes faktisk, vi står rigtig fint defensivt. Og jeg synes egentlig ikke, de kommer frem til så meget. Så må man bare tage hatten af, for hun sparker den der helt op i hjørnet. Der er hverken noget at gøre for Stine, og vi når ikke at skubbe op. Så det er bare godt sparket ind.